Hej. Velkommen til Stuens Syserier. Vingerne tilbage, hvis du ved det før. Jeg hedder Lone, og jeg er fra Kolding. Og jeg har fået en ny telefon, så jeg kan godt være i tvivl om, hvor jeg skal kigge. Jeg tror nok, linsen er her. Så ja, det er omkring... Ja, det er næsten 2 måneder siden, jeg har lavet en video her sidst. Og ja... Sådan er det nogle gange. Jeg har også den anden broderikanal, og så har jeg været en del ude at rejse, og juni måned, den var hård for mig, fordi jeg var fuld af stress, simpelthen fuld af stress, og fuld af allergi, fordi der var virkelig begyndt at komme noget allergi der. Så jeg skal lige hoste lidt oplæg. Så tror jeg måske, jeg fik hoste i dag. Ja, hvad snakkede jeg om? Jeg snakkede om juni og allergi, og ja, juni var hård for mig, og det begyndte at gå op for mig, at jeg nok sådan bed lidt over for stor en kage. Så jeg var klar over, at der var nødt til at gøres et eller andet i forhold til YouTube og alt det, jeg andre lavede der. Som nogle af jer ved, så har jeg den her bipolar sygdom, og oven i det, så har jeg hjernetræthed. Og det er sådan, ja, det kan nogle gange godt modvirke hinanden, men i hvert fald så betyder det, at jeg har mindre overskud end de fleste. Og det har jeg sådan valgt at ignorere ret mange gange. Så. Men vi var på ferie i juli, meget juli måned. Jeg startede med 4 dages vandring sammen med min datter. Og så tog vi til Tjekkiet, hvor vi vandrede 3 dage op i Tjekkiet i det bøhmiske paradis. Og så tog vi 3 dage til Prag, og da vi kom hjem, så havde min mand lige en uges arbejde. Og derefter så tog vi en uge til Læsø, hvor de 4 dage var sammen med min datter og børnebørn. Og det var en fantastisk uge på en fantastisk ø. Jeg har kommet der gennem hele min barndom, så jeg kender den rigtig godt, og jeg elsker at komme der. Så der kom vi hjem i lørdags. Så jeg har brugt meget juli måned på, og sammen med min mand også, at prøve at finde en vej fremad i forhold til ikke at stresse mig selv for meget med YouTube-videoer og sådan noget, og lægge for meget pres på mig selv. Og det var jeg nok begyndt ret meget på ved at have det der min rotation med broderi, og jeg havde rigtig meget gang på en gang og sådan noget. Og der var også nogle af jer til, der sådan sagde, at det virker voldsomt, det du har gang i. Men hvor jeg var sådan, jamen det kan godt være, men jeg vil prøve det af. Og det gjorde jeg, og det virkede ikke rigtigt for mig. Så jeg har ændret rigtig meget, hvordan jeg gør ting. Jeg prøver at tage et broderi frem, som jeg gør færdig. Og muligvis så har jeg 1 eller 2 ved siden af også, så jeg kan skifte lidt, hvis der er... Ja, kører lidt sur det ene, men det er ikke mere end det. Mere har jeg simpelthen ikke kørende på en gang. Og jeg har faktisk et broderi færdig, som jeg nærmest aldrig troede, at jeg skulle få færdig, fordi at det var et, der kedede mig grusomt sidste år. Det var da, jeg startede på det. Og så lagde jeg det simpelthen væk. Og så her, fordi jeg stadigvæk har det der, man snakkede om sidste gang, det er 50 Stitch Challenge, hvor jeg trækker et, jeg har 5 i alt, og jeg trækker et af dem, som ligesom skal være den i løbet af måneden, som jeg syr 50 ting på hver dag. Og den blev trukket i, jeg ved ikke om det var juni, juli. Og så begyndte jeg så at sy på den, og så blev jeg bare fuldstændig forelsket i den, og det er så den, jeg har fået gjort færdig. Så den har jeg tænkt mig at vise jer. Og så har jeg syet på 4, tror jeg, i alt. Og så er jeg faktisk også kommet i gang med strik igen. Det er on and off med mig at strik. Når det er meget varmt, så er jeg ikke sådan vild med at strik. Men fordi jeg ligesom også har måttet ændre, har valgt at ændre en masse sådan taktik og fremgangsmåde og sådan noget, så føler jeg egentlig også lidt, der er blevet lidt mere plads til strik, til at jeg kan fokusere på det lidt også. Så der er også et par ting at vise jer der. Så jeg føler, at jeg har fået det meget bedre. Jeg føler mig friskere og knap så træt. Jeg kører ikke så meget træt. Godt nok så har der lige været det med ferie og børnebørn, og
jeg var lidt træt i knolden, må jeg indrømme, da vi kom hjem i lørdags, også fordi det er en lang køretur fra Frederikshavn til Kolding. Men vej og vej det, mig der var en. Men ja, det er august. Jeg er lige ved at gå en tur, og hold op, hvor det er lummen, men jeg tror, det bliver torden i dag. Det er, i dag er det onsdag. Og inden jeg var nået op for enden af vejen her, så var jeg simpelthen oversået med de der små tordenfluer. Så sad jeg simpelthen over det hele på mine briller, og på min, jeg har sådan en gul bluse på, det var bare sådan, så sad jeg bare helt oversået med dem. Så det er mega lummer i dag. Jeg gætter på 24 grader eller sådan noget, og jeg kan virkelig godt mærke, at der er noget torden i luften. Så. Men hele ugen på Læsø, der havde fantastisk vejr. Hele ugen. Det havde vi godt nok ikke regnet med, da vi bookede det i vinters, tror jeg faktisk, vi bookede det sommerhus. Der havde vi ligesom tænkt, det er sidste juli måned. Jeg har en tendens til at være mega dårlig vejr omkring min fødselsdag i 29. juli. Så vi var sådan forberedt på regntøj, masser af indendørsspil og brætspil, kortspil, alt sådan noget. Sådan blev det bare slet ikke. Altså det blev udendørs, det blev spil i haven, det blev grill, det blev strandture, det blev solnedgang på stranden og bade i solnedgang og ro og ja, nærvær. Det var simpelthen fantastisk. Så vi er enige om, at det gør vi igen til næste år. Uanset vind og vejr, så vil vi til Læsø igen til næste år. For Læsø er en helt fantastisk, ganske unik ø. Unik på den måde, naturen er fuldstændig anderledes end mange. Det er meget mere uberørt, og det skyldes jo nok, at der ikke er så mange turister der, som der er for eksempel på Fanø og Samsø og sådan noget. Færre mennesker. Sommerhusene har meget større grunde, og det er sådan meget naturgrunde, mange af dem. Så du har bare sådan en fornemmelse af rum og vidder og naturen og stilheden. Det er lige før den første dag, man tænker, at den stille, den er sådan helt larmende, fordi det er virkelig stille. Vi boede omkring 2 kilometer fra stranden. Og når vinden var rigtig, så kunne man faktisk høre bølgerne ned fra stranden. Vi havde 2 dage, hvor det blæste meget. Og så kunne man sidde ude på terrassen og høre bølgerne ned fra stranden. Havets brusen, det var fantastisk. Lyngen var sprunget ud. Lige nærmest uden for vores dør var der store vidder med hede og lyng. Den stod i fuld flor, lyngen, og var sådan et lilla tæppe ud over landskabet. Det får simpelthen ikke smukkere. Så, nå, men skal vi ikke prøve at kigge på, hvad vi kan starte med, at jeg kan vise jer, hvad jeg har fået færdig. Så, ja. Det, jeg har fået færdig, det er denne her. Det er Joy Sunday broderi. Den hedder Big Red Puppy. 33 x 33 cm, det er 14 karons, så jeg syede med 2 tråde. Jeg startede det en gang sidste år, og jeg har ikke skrevet ned, hvornår, men sidste sommer eller sådan noget. Så var det, at jeg holdt pause med det indtil her denne her sommer, og jeg blev så færdig med den i går. Ja. Der fulgte tre farver, små perler med, som det var meningen, man skulle lave midten her med. Det valgte jeg ikke at gøre, fordi dels så havde jeg mistet en del af dem, så jeg ville under ingen omstændigheder have nok. Og det så var jeg i tvivl om, hvorvidt den skulle ramme, eller til en pude, og begge dele kunne give lidt bøvl i forhold til, hvis der var perler på. Så jeg valgte i stedet for, på her hvor der er sådan nogle sorte pletter, at det blev gjort med franske knuder, French knots. Ja. Så den er her. Jeg har strøget lidt, men ikke særlig grundigt, kan jeg se. Så her er de der franske knuder i midten af de der små firkantede røde nogen der. Der er sort klat, og det er en fransk knude. Jeg synes, det lykkes meget godt. Jeg har ikke prøvet det før med dem, så det er egentlig. Så vi kan se her, sådan beskåret ret kraftigt. Det er bare sådan beskåret der. Det er ikke mig, der gjorde det. Det er mønstret, der var sådan. Så det, jeg har tænkt mig at gøre, tror jeg nok, uanset om det bliver en pude eller til et billede på væggen, så bliver den lige bukket om der. Så den ligesom stopper der, fordi så bliver den sådan ligesom bare beskåret der og her.
Så, men her er den. Jeg er meget, meget tilfreds med den. Jeg synes, den er blevet ualmindelig smuk. Og den vil for evigt minde mig om Italien, hvor vi vandrede ved siden af kæmpe, kæmpe store valmuemarker, da vi vandrede på pilgrimsruten via Francigena. Så valmuer minder mig altid om det. Og det var med tanke på den, jeg valgte den sidste år. Så det er meget, meget smukt. Der er lige nogle enkelte. Det her, det var sådan et, der var printet på. Mønstret var printet på. Så det har jeg vasket af, og så er der så bare det hvide stof tilbage. Og så kan jeg så se efter at have vasket, der er lige nogle enkelte ting, hister pisse, de skal have rettet på. Jeg er simpelthen deroppe på stykker, jeg simpelthen kom til at springe over. Og så er der på stykker, hvor jeg kun har syet det halve af et sting, og så lige skal jeg syge det. Så jeg skal lige have det gået igennem, inden at det kommer enten i ramme eller til en pude. Så, men min tanke, det var egentlig en pude, der sådan skulle være her. Ja. Vi må se. Jeg synes, den er ualmindelig smuk, og jeg er helt vildt glad for, at jeg fik den færdig. Jeg havde ikke troet det sidste år, da jeg startede på den, at jeg nogensinde skulle få den her færdig. Men det gjorde jeg. Så det var den. Jeg pauser lige, så finder jeg dem, jeg har arbejdet på. Så tror jeg, jeg har fundet dem frem, jeg har arbejdet på. Jeg var nødt til at se min gamle video igennem, for ligesom at se, om der var noget, jeg skulle opdatere på, fordi jeg kunne altid kunne se næsten 2 måneder siden sidst. Så. Da jeg var færdig med den røde valmue der, så havde jeg egentlig besluttet mig til, at det, jeg ville arbejde på og gøre færdig, at det var min Freddy. Og den viste jeg også sidste gang, der havde jeg arbejdet noget mere på den, end jeg har noget i den her gang. Så men jeg kan lige vise jer, hvad jeg har lavet på den, og hvordan den ser ud. Jeg udregner ikke længere for meget. Jeg har syet og procenter og alt sådan noget, fordi det er alt sammen bare med til at give mig ekstra arbejde og fylde i mit hoved. Så derfor så viser jeg egentlig bare, at jeg har arbejdet på det, og hvor meget jeg har. Men jeg ser sådan her ud. Jeg har så valgt ikke at lave baggrunden, fordi selve det stof, jeg syr den på, som er 16 count Aida, det er med mønster på. Så det har jeg bare valgt at bruge som baggrund. Men det er Freddie Mercury, og så står der bandnavn deroppe, Queen. Yes. Jeg tager lige den her magnet af, fordi den tynger den altid lidt i den ene side, når jeg skal vise den frem. Så ja. Her er, hvad jeg har lavet. Sidste gang, der var jeg sådan noget hertil, tror jeg. Så jeg har fået syet hernede ved benene. Så, ja. Der kommer lys ind fra siden her, det beklager jeg. Sådan er det. Men super flot, og jeg tror nok, jeg mangler omkring 4.000 sting. Og det kan jeg godt gøre på en måned. Nu tæller jeg jo ikke sting med sådan noget, men det så jeg bare lige, der jeg var inde på. Jeg har den i det der program, der hedder Pattern Keeper. I stedet for at sidde med et papirmønster, så har jeg den derinde. Og der kunne jeg se, at jeg manglede omkring 4.000 sting. Og det er sådan, det sidste er hans ben og sko hernede, og så mangler der Q og U, og det sidste N derovre. Så, ja. Det er meget svært at sy i hvidt, har jeg erfaret. Jeg har svært ved at gøre det pænt. Der bruger jeg så min... Nej, jeg har åbenbart ikke med herind. Så bruger jeg dem her briller. Det er sådan nogle forstørrelsesbriller. Når jeg skal sy med det hvide. Og så også fordi det er 16 count, så det er jo lidt mindre sting end 14 count. Men det er med 2 tråde stadigvæk. Så jeg er meget begejstret for ham. Han skal så meget op og hænge på min væg. Så det var Freddy. Jeg har tit haft det sådan, at når jeg har færdiggjort, hvis jeg har været meget sådan bit af et bestemt broderi, og virkelig bare sådan kastet mig ud i, at det skulle gøres færdigt og have nyt og sy på det, så har jeg fået sådan en form for blues. Jeg kalder det cross-stitch blues, fordi jeg kan sådan, det er lidt ligesom, hvis du læser en rigtig, rigtig fed bog, og du har bare været sådan helt, du bare et den bog, og den er bare rigtig god. Og så når den så er færdig, så står man sådan lidt, hvad så nu? Hvordan finder jeg en ny bog, der kan
der kan være så fed at læse. Sådan har jeg lidt med det her broderi. Jeg elskede at sy på den der valmue. Og der går altså en lille tid, inden jeg sådan lige falder helt ind i et nyt broderi. Så jeg startede på Freddy lige efter, men det kunne ikke rigtig lige... Jeg sidder sygt på mønstre, trygt mønstre på stoffet. Og det der, det countet. Og i mit hoved, jeg kunne bare slet ikke lige... Så jeg valgte simpelthen at kaste mig over... Jeg tog bare et fra bunken, jeg havde. Og det blev altså... Nu mistede jeg den. Og blev du af. Ja, det blev den her. Den hedder, det står så godt nok Kingfisher, men det er altså bi-eater. Bi-æder, fugle, som vi ikke rigtig har herhjemme. Men jeg synes, det er en smuk fugle. Og det var sådan en fin lille et. 16 count, hvis nok også. Ja, 16 count igen, så det er sådan samme stingstørrelse som Freddy. Så der begyndte jeg så at sy på den her. Og der sidder jeg så heroppe på hovedet. Ligesom her og heroppe. Og jeg vil så syde lidt der. Så det var simpelthen bare lige for at finde et andet trygt, påtrykt mønster på tri, som er nemt. Nu bare skal man vælge sin gammelmærker. Jeg har jo flere af de der, som jeg har startet, men det her, det forekommer at være dejligt lille, og så er mønstret trygt simpelthen så klart og tydeligt på stoffet, så det var easy peasy nemt at sidde med. Som sagt, har været en lille smule træt efter at komme hjem fra alle de ferier der, så sådan er det bare nogle gange. Så det var lige den, jeg startede med. Det kan godt være, at jeg bare tænker, at den skal bare gøres færdig. Jeg har ikke låst mig selv fast på noget som helst. Det vil jeg simpelthen ikke den her gang, fordi det går galt for mig, når det er. Jeg kan ikke, mit hoved kan simpelthen ikke styre det, så... Ja. Så har jeg droppet to projekter den her gang også. Det gjorde jeg også sidste gang, og det gjorde jeg den her gang. Nogle gange bare nødt til at sige, vær hård og sige, det går bare ikke. Den ene, jeg droppede, det var faktisk den her. Green Lady. Grunden til, at jeg droppede den, var, at jeg havde... nu havde jeg første omgang spillet cola på hendes ansigt, det går. Men jeg havde simpelthen prøvet alt for mange ting med hende. Jeg havde syet med 3 tråde, jeg havde syet med 2 tråde, jeg havde syet med halve stinger. Det blev sådan en rodebutik til sidst, så jeg synes slet ikke, det var pænt længere. Så den er røgnet ud. Jeg gider ikke spille mine kræfter på det. Så den ryger simpelthen ud. Det er ærgerligt. Mega blødt stof. Men sådan er det. Den anden ting var... tror jeg, den med en? Det kan jeg ikke huske. Det gjorde jeg ikke. Det var en pude med blomster på, og det var et af de aller første, jeg fik sidste år. Det er simpelthen så dårligt, altså mønstret, hvad skal man sige, selve mønstret på stoffet er simpelthen så dårligt. Det er fint nok print, du kan sagtens se det, men selve det bliver til, det ligner bare slet ingenting. Der er for få farver, og det ser bare ud af pommer, så det gider jeg heller ikke bruge med kræfter på, så det er også røgn ud. Så det tog jeg i hvert fald at droppe. Jeg vil faktisk sige tit, så er det 11 count, som jeg har problemer med, hvordan det ser ud. Jeg synes altså, det pæneste, det er 14 count og 16 count. 11 count er super dejligt for øjnene, men det bliver sgu altid noget klumpet, og jeg synes, det mangler noget finesse på en eller anden måde. Så jeg er nok en 14 count pige, og 16 count, den kan jeg også godt lide. Godt. Jeg viste jer lidt om en lille kat, jeg startede på sidst. Den har jeg forladet lidt mere på. Den her. Den hedder Chocolate Cat. Jeg er ikke på form, det gør den altså. Chocolate Cat and Flower. Og det er en 14 count, og det er en lille en. Og den kunne jeg som en godt have tyet til, da jeg hurtigt lige skulle finde en og sy på der. Men, nu skal jeg se her, hvad jeg har syet. Sidst der havde jeg kun fået syet lidt hernede, men nu har jeg så fået syet mere ansigtet. Problemet med den her, det er, at trykket er meget sløret. Så jeg skal simpelthen sidde og sammenligne med selve papirmønstret, for at være sikker på, at jeg syr rigtigt. Og det gad jeg altså ikke. Det gad jeg bare ikke. Så det,
Så derfor så, jeg tror, jeg vil gøre den færdig, men jeg ved det altså ikke, fordi den er en lille smule irriterende, når det er. Og det er jo grunden til, at man vælger et påtrykt mønster. Det er jo fordi, man ikke skal sidde og kigge på det der papir hele tiden. Det er lidt nødt til med den, og det er super ærgerligt, fordi jeg synes faktisk, det er en rigtig, rigtig køn lille miskat. Så ja, jeg kan ikke huske, om jeg har vist jer den her næste her. Men den har jeg også arbejdet lidt på, hvor jeg synes, den er mega, mega cute. Den er fra noget, der hedder Soda Stitch Design for Etsy. Jeg har et hår, der driller mig. Ser sådan her ud. Gnomes in the Garden. Mega cute. 19 farver. Og det er bare en lille bit af en. Der har jeg også valgt 16 count, og jeg har også valgt et af de der, hvor der ligesom er farver på stoffet. Nu skal jeg lige fjerne her. Så det, jeg har fået lavet, det her, og det er nok lidt svært at se, hvis jeg holder det her ved siden af, måske. Så kan jeg se, det er hatten på den ene gnome, lyserød der. Og så den gule stamme i midten, det er så den der mushroom svamp. Ja. Det bliver rigtig cute. Så det er den, jeg også har fået arbejdet lidt på. Jeg tror også, at undervejs der har været nogle andre ting, jeg lige har arbejdet på. Men ja, jeg startede faktisk på et meget stort et, og det er 11 count. Det er en flamingo. Den er altså kæmpe, kæmpe stor. Prøv lige at tjekke det her. Den er rigtig stor. Og det, jeg har fået syd på, det er hovedet faktisk kun. Og det er simpelthen så stort, så altså, det er jo praktisk talt umuligt at håndtere på nogen måde. Nu tårtner det. Har I hørt i det? Ej, jeg fik chok. Jøsses da. Det kom der bare lige pludselig. Ja. Jamen, det har også lavet op til det, fordi det var simpelthen så lummert, og så de der tårne flyver der. Ja, det er. Den her vil jeg sige, jeg tror faktisk godt, den kan risikere at blive god. Men det er meget svært at håndtere så stor mængde stof. Har jeg noget på det? Og stort det lige er. Jeg tror nemlig, det er mega stort. Sådan her ser det ud. Og det er færdigt. 85 gange 62 cm. Det er stort. Hvor mange farver er der? Jeg tror faktisk ikke, der er så mange igen her. Jo, der er nogle sådan. Jo, 44. Så det er ikke utænkeligt, at jeg også kaster mig lidt mere over den, faktisk. Fordi at, den er slet ikke dum. Det er den ikke. Slet ikke dum. I hvert fald så kan man meget tydeligt se, hvad det forestiller, end den der tåbelige pude der. Så ja. Og farven er jo også bare super lækre. Der er mange. Der er meget af hver, i hvert fald. Hvis jeg lige har tøse farver. Ja, jeg har den i sådan en af de her store gule nogle fra AliExpress. Ret nok at have sådan en størrelse her til de her store projekter. Jeg gider normalt ikke store projekter. Ærligt talt, så er jeg nok mere til de små projekter. Men gjorde lige en undtagelse der. Det var det, jeg havde at vise på Rig, var det ikke? Havde jeg mere? Nej. Det var det, jeg lige havde at vise broderi. Så strik. Jeg pauser lige, fordi jeg skal lige finde ud af, om det tårten der. Om jeg skal lukke vinduet lige der bækker. Så forløbet regner det ikke. Så vi prøver bare at fortsætte. Jeg lige viser en lille smule diamond painting, inden vi går videre til strik. Fordi det er sådan noget sjovt, når jeg lige fik ind på det der Temu. Tænk lige sådan småt noget her. Det vil jeg lige vise jer. Det er simpelthen super nuttigt. Jeg gav ikke ret meget for dem. Hvad gav jeg for dem? 40 kroner eller sådan noget for dem alle sammen. Det er sådan nogle her. Det er byer. Eller, nej, det er det ikke. Det er sværdigheder i verden. Der er Paris.
og Sydney, og jeg ved ikke rigtig, hvad den der den er. Jeg ved heller ikke, hvad den der op den er. Men det er i hvert fald er pyramiderne og Statue of Liberty. Så det er så nogle små nogle her. Så kan jeg lige vise jer. Selvfølgelig er det svært at se sådan, fordi der er symboler sådan ovenpå, men her er Statue of Liberty. Og så har jeg bare putt diamanten oven på det. Det er skis, men er lidt cute. Og altså, det er Paris også. Så synes jeg bare lige at vise jer. Dem, de kan få os på Temu. Jeg ved ikke, om nogen af jer lige nogensinde er inde på det der Temu. Der er det sådan et kinesisk noget, ligesom AliExpress for eksempel. Forskellen er bare, at du har gratis fragt på Temu. Og der er virkelig mange billige ting at finde. Altså, helt vildt. Dem her, dem må jeg lige vente med at pakke væk, de kan ikke overskue lige nu. De der små mini diamond paintings, de får os også med drinks, og jeg har lige købt med små hunde. Jeg tror, det er 12 små hunde. Og blomster, planter, der er mange forskellige. Så hvis man har lyst til sådan nogle små diamond paintings, så er det måske noget. Noget andet vil jeg også købe på Temu. Det er simpelthen et byggesæt. Titanic. Min mand, han kunne rigtig godt tænke sig at prøve sådan et byggesæt noget. Og det er sådan noget ligesom Lego nærmest. Det er bare mini, mini, mini Lego. Og sådan et sæt her, det kostede ja, de der 40-45 kroner eller sådan noget for det her. Og den bliver selve, du kan se, der er sådan en blå plade der. Der er et par 30 cm. Så det er ikke en lille bitte, altså det er det. En sel størrelse alligevel, så vi har sådan en reol med sådan nogle besynderligheder. Så han fik også en racerbil. Så ja. Jeg tror ikke, jeg kommer til at lave det der. Det var, vi havde snakket om, at jeg kunne lave Titanic, og han kunne lave sådan en racerbil. Jeg tror ikke, det kommer til at ske. Jeg tror simpelthen ikke. Altså, jeg tror, jeg vil ende med kylde ud af vinduet, fordi det er små. Man skal sætte sammen og sådan noget. Nej. Faktisk vil jeg vise en ting mere, som jeg har brugt meget her, mens jeg har juni måned, som var hård for mig. Det er faktisk den her. En øjenmassage. Der er varme i. Og så er der forskellige programmer, sådan så når du tager den på øjnene her, så masserer den tændingerne, og den masserer øjeområdet. Og du kan også vælge, der er sådan lidt musik i, sådan der fugle sang og sådan noget. Og så er der den der varme, når den for eksempel klemmer omkring øjnene, så får du varme på os. Det er det rene afslapning. Altså det kan virkelig anbefales, den her massager. Har vi et navn på den? Det har jeg faktisk ikke. Men den ser sådan ud, og den bliver ladet op hernede i bunden her. Sådan der. Den er altså bare dejlig. Det var sådan fuldstændig sidespring, men det var fordi, den lå lige her under bordet, så tænkte jeg lige at vise den. Så hvis nogen af jer døjer med for eksempel spændingshovedpiner, eller ja, lidt stress, den er simpelthen guld værd. Min mand, han bruger den også, fordi han døjer en del med hovedpine. Så han elsker den også. Nå. Skal ikke kigge på strik? Hvad er på? 28 minutter. Det er fint. Strik, strik, strik. Ja. Jeg havde jo gang i Slatterhage-sjal, det der fra Susie Havmann. Og jeg kan på ingen måde huske, hvor vi var sidste gang, jeg snakkede om Susie Havmann. Det var jo lang tid siden, tror jeg. Men jeg tror nok, at jeg var begyndt... At jeg var begyndt at kigge op i den der farve. Jeg skal ikke lige vise jer det. Det er fjollet, jeg bare sidder og snakker med, hvis jeg overhovedet ikke ved, hvad jeg snakker om. Jeg har et billede. Det er meget stort. Her. Jeg har det her billede. Og det er sådan en trekant. Og her er den så ligesom, hvor den fine hænger. Ja. Og det er sådan noget med, at du laver i sektioner, og du kører med to farver sammen,
og så laver man to sektioner med de to farver. Den ene, det bliver med glat strik ud af, og så skifter du over til, hvor det er vrang siden ud af, kan man sige. Det er så to sektioner med de samme to farver. Så smider du den ene farve væk, fortsætter med den anden farve, sætter den sammen med en ny farve, og sådan fortsætter det opad. Så jeg startede med det her nede. Så gik jeg over til, hvor den røde stadigvæk var med, sammen med en lys en. Og nu er jeg så sat den røde sammen med en lidt mørkere. Ikke den store forskel, men det gør ikke så meget. Jeg kan godt lide den røde der, så de to farver her. Det meste af det garn, jeg bruger, det er Holst garn Coast. En af den her Clove. Det kan det betyde. Sammen med den der. Jeg tror, den her Rosewood, den der. Jeg elsker den her Rosewood. Jeg synes nemlig, den er så flot. Og jeg kan godt lide det her Coast blanding af bomuld og lammeuld. Så ja, den første sektion er gjort, og nu er så op den anden sektion, og den så er færdig, så skal jeg skifte den røde ud med den der. Så bliver det de to farver, jeg kommer til at fortsætte med. Så, og så har jeg så de sidste farver, jeg kommer til at køre med, det er de der to. Men der kommer den der jo selvfølgelig til at køre videre med den der. Og så kommer den der til sidst til at køre videre med den der. Sådan tror jeg nok, det var. Så ja, der er der lige et stykke vej endnu. Men jeg hygger mig meget med. Det bliver strikket på pin 3,5. Så det er noget, som tager lang tid, synes jeg. Men pyt, jeg havde håbet på, at jeg kunne få det færdigt den her vinter. Jeg ved så ikke, at det kommer til at ske. Men... Ups. Fordi vi er jo oppe i nogle anselige pinde. Længder og pindestørrelse og maske. Ja, det er ikke, hvad det hedder. Men ja, der er ved at være mange masker på. Det var egentlig det, jeg ville sige. Okay, så... så var der min sweater, som jeg jo egentlig havde en eller anden fantasi om, at det skulle være noget, jeg strikkede på hver uge på YouTube og sådan noget. Og det, der er jeg bare nødt til at sige, efter at jeg ligesom har tænkt mig rigtig meget om det i juli måned, at jeg er nødt til bare at holde det hele ned på et plan, som jeg, hvor jeg ikke lover noget, og hvor jeg ikke stresser mig selv med det, fordi min mentale tilstand kan ikke holde til det. Så, men sidste gang vi snakkede om det, der var jeg ved at løbe tør for det her alpaka, som jeg har købt fra Superbutikken. Og der var jeg over og købe noget mere. Kan jeg lige vise jer, hvordan det ser ud på den trøje der? Ser sådan der ud. Jeg bruger slet ikke det originale garn. Altså, jeg synes, det ser fedt ud med det nistrede noget der, men jeg har simpelthen bare valgt at købe det i brusen. Og jeg valgte simpelthen at sige, at havde de samme to farver, jeg har kun købt to farver ad gangen, havde de samme to, fedt, så strikker jeg videre. Og hvis det er sådan, at de løber tør for den ene, så laver jeg en stribe. Ja. Så sådan det bliver strikket på nogle meget store pinde. Pinde 8. Det er min yndlingspinde, Hattie. Så det her, det var til halsen, strikket her. Nu er jeg på en lidt længere pind, fordi jeg er til kroppen. Jeg er stadig ikke nået dertil, hvor jeg skal dele til ærmer. Se, det var det, jeg endte med at have tilbage. Ej, der må være en mere et sted. Den højde er måske, at den er her. Det er de to klatter, jeg har tilbage. Så jeg var lige i brusen den anden der, så... Jeg bliver ved med at tage masker på det her. Jeg tror simpelthen, jeg strikker ufattelig løst. Jeg skal lige samle den op. Sådan. Jeg var lige oppe brusen her, så jeg lige, de havde mere. Så købte jeg lige her. Der var to for 55 kroner. Det ser sådan her ud. Soft alpaka. En brun og en grå. Hvis du strikker med en, så er det 3,5.
Det er alpaka og akryl. Så det er virkelig blød. Det er dejligt. Sådan noget med farven her. Den hedder farve 12. Og den her hedder farve 17. Vi får så mange forskellige farver. Blandt andet så var der også en sennepsgul, som jeg var meget forelsket i. Men ja, jeg er her, og jeg har det strikket op fra og ned. Så jeg tror faktisk, jeg bør have en længere pind, men det var ikke længe før, jeg skal dele det til ærmer og det der. Så, for jeg kan se, at der er mange masker på, så det ryger ud over hele tiden. Men det er sådan en meget løs hals, som jeg faktisk rigtig godt kan lide. Når det er sådan, jeg får det der stress, halløj der, så kramper jeg i min hals. Og det er derfor, jeg nogle gange bliver hæs. Det er simpelthen fordi, at der er noget muskulatur i halsen, jeg ikke selv kan styre, så det kræver simpelthen sammen om mit stemmebånd. Og så, når det sker, så kan jeg simpelthen ikke have noget, der er tæt på mig. Så den her trøje, den bliver sådan en løs en her, og det passer mig stort. Nu ved jeg faktisk ikke, hvor meget mere. Jeg skal have prøvet på et tidspunkt, så, fordi det er jo det, der er fordelen, når du strikker op og fra ned. Du kan prøve den. Så jeg tror nok, at jeg skal have sådan et stykke mere, før jeg kan dele det til ærmer. Ja, det skal jo ikke være sådan, at den sætter sådan helt op i ærmehulen. Den er virkelig, virkelig lækker og blød. Og jeg kan godt lide den farvesammensætning. Det giver sådan en råt, rustik look. Det kan jeg faktisk godt lide. Så ja, det bliver sådan en tyk vamps, man kan bruge som tage på udendørs en efterårsdag i skoven. Det er helt romantisk. Ja, jeg har godt nok viklet mig ind i noget her. Jeg tror faktisk lige stille og roligt, at jeg vil få det her viklet op, inden jeg putter det ned, for ellers så går det da helt bananas. Jeg kunne godt tænke mig at spørge jer derude, om I strikker på noget i øjeblikket. Og i så fald hvad? Hvis I godt kan lide strikke podcasts, og I godt kan lide lidt skøre podcasts, og hvis I også godt kan håndtere det på engelsk, så er der en YouTube-kanal, som jeg varmt kan anbefale. Hun hedder Cinnamon Stitches. Det lyder stitches, det kunne jeg godt lyde som om, at hun broderer, det gør hun ikke. Hun hækler og strikker. Og hun har den skønneste personlighed. Og hun strikker simpelthen de skøreste ting nogle gange, de skøreste hatte og sådan noget. Hun laver sådan nogle en sådan time lange, eller sådan noget cirka, måske lidt kortere, nogle gange i ugen, hvor hun simpelthen bare sidder og viser, hvad hun har lavet, og snakker om alt muligt. Jeg synes simpelthen, at det er en elsker at se hende. Hun er sådan meget nede på jorden, og meget ligeglad med, hvad folk de ligesom tænker om hende. Så Cinnamon Stitches, det mener jeg, det hun hedder. Lad mig lige tjekke. Jeg har fået en ny telefon, så jeg har stadig ikke en gammel telefon, så jeg kan tjekke på. Ja. Det ser sådan der ud. Cinnamon Stitches. Varm anbefaling. Snakker rigtig meget om garn også. Viser en masse garn frem. Og ja, hun er fra USA, så noget af det garn, det er ikke sikkert, vi kan få det her hjemme, det ved jeg ikke. Men det er meget spændende, og det er nogle anderledes ting, hun ligesom laver. Så der er ikke så meget skandinaviske kolde farver og stilfuldhed og sådan noget. Det er egentlig bare tit sjov ballade, og det kan jeg egentlig meget godt lide. Så ja. Yes, det var det, jeg havde at vise jer i dag. Så jeg håber virkelig, I har det godt derude. Hvis ikke du har valgt at abonnere på min kanal, så håber jeg, du kunne have lyst til at overveje det og abonnere på den her lille sysleri-kanal. Men ellers så håber jeg allermest, at du bare må få en fantastisk august. Jeg vender tilbage lige pludselig. Så have det rigtig godt, og god skaberlyst. Hej hej.